Hej og velkommen til den her video. I dag skal jeg til badminton. Og lad os komme videre. Jeg skal følges med Yusuf, så vi går lige over til mødet. Så vi ses indtil da. Cykler. Okay, som vi kan se, er vi lige mødes med ved mødestedet. Og Yusuf er her. Sig hej til YouTube. Det er jeg den der professionelle YouTuber Yusuf Selig. Den taler vi ikke om. Han er død. Link i beskrivelsen, hvis jeg husker at lægge dig ind. Og lad os komme videre. Hvis du glemmer det, bliver jeg ked af det. Det håber jeg, kan gøre. Altså, så husk bare på det. Har mig og Yusuf faktisk samme cykel. Hvis I overhovedet kan se det. Vi har samme cykel. Eller en sort Excite. Og vi ses indtil vi er der. Okay, nu er vi næsten over ved halv. Og Yusuf, han vil bare gerne til badminton. Vores badminton-træner hedder Lukas. Og Yusuf er lidt forelsket i ham. Ved du ikke, om han ser den? Hvis han ser den her video. Nå, men jeg tror, jeg laver... Jeg ved ikke helt, om jeg laver daily vlogs endnu. Eller vlogs. Okay, hvis vi rammer 20 subscribers, så laver jeg daily vlogs, ikke også, Yusuf? Så... Og nu er vi her næsten. Det her, det er en hal, som jeg gider sit navn på. Nej, fordi så ved de min lokalisation. Så biber jeg det ud. Gør du tid på det? Nej. Se, der har vi navnet for halen. Navnet for halen er lige der. Jeg ved allerede, at vi tager om en sort firma, der også gerne. Og nu er vi her. Vi ses, når vi er færdige. Okay, vi er lige blevet færdige til badminton. Og vi har lige lavet rigtig meget fysik. Ikke jo så det hedder fysik. Eller nej, det hedder fysisk træning, som vores træner kalder det for. Ja, nu kalder vi det for fysisk. Fysik. Okay, og nu skal vi til at køre hjem. Men ja. Vi kører en anden vej hjem. Ja, fordi vi er seje. Ja, det er du ret i. Ja, og vi skal lige sige hej til en af mine rigtig gode venner, som er lige ved over ved indgangen og venter. Jeg skal lige sige hej til ham, fordi han venter sikkert på sin far eller noget. Okay. Jeg ved ikke hvorfor, men ja. Er det ikke din kæreste? Nej, ikke længere. Ikke længere? Nej. Har I slået op? Ja. Er der et kamera? Nej. Hej, min ven. Godt, Yusuf. Se, jeg har venner, det er rigtigt. Nå, må jeg have fulgt mig ind. Faktisk lyst. Nej, min cykel er væltet. Nå, nu kan du faktisk godt vise, at du kan bruge en sådan cykel. Som engang var til Hansens bedste cykel. Ja, engang var til Hansens bedste cykel. Som I kan se, virker det meget. Som I kan se, så er det her til Hansens bedste cykel. Boom! Det er ikke engang løgn. Og den ene bremse virker, prøv at se. Den virker. Jeg kan ikke finde den her bremse, den virker. Altså,
Det er vi enige om, ikke? Det var snart, prøv at se min bremse, den er sådan en bager. Min er bare sådan sprunget op. Og det er min ikke, eller hvad? Ikke, jamen er din sprunget op her? Det er min fandme også. Næsten. Altså, til Hansens bedste cykel, I burde købe den her cykel. Altså, det er fandme kvalitet. Jeg skal ikke sige det. Ja, det er rigtigt. Man kan også godt købe cykler til Hansen. Det er ikke kun fabrikkeri. Det tror jeg ellers. Det tror Kasper. Ja, hvis I ikke har set min første video, så har Kasper en rigtig flot numse. Den er jeg faktisk også med på. Men den her får du et shout-out. Det er også rigtigt. Sådan der. Så skal du synes. Nå, jeg er stadig ved det, min fag. Nu skal jeg bare igennem. Jeg har ikke låst min cykel op. Okay, så er vi i gang med at cykle. Så cykler for os. Høj, så kan jeg finde en flot nummer til. Jamen, I må godt lege. Yusuf, han er professionel trucker. Nå, nu skal mig og Yusuf skilles. Yusuf skal hen til sin vad? Farmor. Og jeg skal bare hjem. Det er den der vej. Vi ses. Ja, husk, like, subscribe og til min kanal. Ja. Det kan være, jeg snart... Link in bio. Link in bio. Lukumport.com/shop. Jeg har den hjemmeside, må jeg faktisk godt se på dem. Rimelig nice Merrick merch. Du må godt cut det der ud, fordi du får sikkert hate af det. Det gør jeg ikke. Men ikke YouTube. Det klipper jeg ikke ud. Vi ses YouTube. Ja, sig farvel til YouTube. Okay, sådan der. Så er jeg næsten hjemme. Yusuf, han kører af for noget tid siden. Og jeg bor lige herovre. Okay. Sådan der. Nu er næsten hjemme, så vi ses. Det var det for den her vlog. Og vi ses igen i morgen.